Jeg har i gang i et projekt, som går ud på at køre på cykel fra Berlin til Moskva og se på bygninger undervejs. Primært bygninger fra 60'erne og 70'erne, ghettobebyggelser, og, som der er rigtig meget af i hele Østeuropa. Og så har jeg jo noget med bygninger. Nu bor jeg i Silkeborg. Vi har et rådhus, som jeg er vældig fascineret af. Det er ikke nogen sådan køn bygning i traditionel forstand, men jeg kan rigtig godt lide den. Og så er det også det eneste her, som tangerer noget østeuropæisk, fordi lige præcis sådan en bygning ligger der rigtig mange af mellem Warszawa og Moskva og alle mulige andre steder i det tidligere Sovjetunionen. Der er jo masser af mønster i sådan nogle bygninger. Og så er det lodret vandret. Altså de linjer, der går i lige præcis de bygninger, de går lodret vandret. Og det passer simpelthen så godt til en væver, fordi vi har tråde, der går på langs og på tværs. Og det lægger simpelthen op til, at man omsætter det til mønster. Jeg bruger Photoshop rigtig meget som værktøj, når jeg skal lave mine vævefiler, fordi jeg kan arbejde i lag, og jeg kan arbejde med, at en pixel svarer til en tråd. Det vil sige, at jeg kan arbejde meget præcist med mit mønster, og faktisk både bruge det til at prøve mønstre af med, men også bruge de færdige filer i selve vævningen, selve animationen. Den har jeg lavet efterfølgende for at vise, hvordan jeg arbejder. Simpelthen beskrive arbejdsprocessen. Jeg overnattede 13 forskellige, i 13 forskellige byer undervejs i løbet af den måned, jeg var afsted. Og tænkte, så er det, der bestemmer, hvordan ternopbygningen skal være. Farverne er så pillet ud af billeder, som jeg har taget undervejs fra de respektive steder, jeg har kørt igennem. Man kan sige, at der er to farver til hver by, fordi at det er en dobbeltvævning. Jeg forsøger at lave nogle rammer og arbejde indenfor, hvor jeg både er begrænset selvfølgelig, men også har en vis frihed til at gøre nogle ting, som ikke er planlagt på forhånd. Det er en måde at arbejde på, som passer mig rigtig godt. Og man kan sige, at det er lidt den samme måde, jeg arbejder på i farveprocessen, som faktisk er en stor del af de ting, jeg laver også. Hvor man kan sige, at jeg arbejder inden for en farveholdning. Jeg arbejder selvfølgelig efter opskrift i forhold til kemikalier, men de farveblandinger, som jeg har gang i, de opstår efterhånden, og det er... Det er ikke altid planlagt, det der sker, men altså min erfaring siger mig, at jeg får lige så meget forærende ved at være en lille smule anarkistisk i måden at arbejde på. Lige præcis det med at cykle, det er bare blevet den mest optimale måde for mig at rejse på, og har været det i mange år. Jeg kan lide at komme frem på en hård måde, og altså det med, at jeg selv er nødt til at yde en indsats for at komme fra A til B, og tage de oplevelser ind, som kommer på lige præcis på de veje, som jeg nu vælger at cykle på. Og det er ikke så afgørende lige præcis, hvilken rute det er, fordi der er altid noget uforudset, og man ved aldrig, hvad der er på vejen. Den sidste etape fra Kharkov der i den østlige del af Ukraine og så til Moskva, den har jeg planlagt, at den skal foregå sommeren 2012. Så jeg glæder mig til at cykle ind på den røde plads.